Så vil jeg gerne byde velkommen til Line Maria Lom. Hun debuterede sidste år med en meget anmelderrost novellesamling Rottekonge, som er en fantastisk blanding af magisk realisme, barndomserindringer og skarpe iagttagelser af forholdet mellem mennesker. Det er et spændende og nyt forfatterskab, og jeg er helt sikker på, at vi får lov at høre meget mere. Så forløbig har hun lovet at komme og læse her en af novellerne for os. Værsgo. Rottekonge. Der er gået så lang tid, hvor der ikke er blevet gjort noget på rotterne, så der nu ikke er nogen, der tør at gå ned i gården med deres affald. Isabella sidder og venter på, at klokken skal blive 8, så hun kan møde løberen igen. De mødtes første gang en aften, hvor hun sad på bænken i parken. Han løb forbi flere gange, og det tog lang tid, før hun forstod, at han gerne ville stoppes. Hun har lagt ost ud til rotterne ved kloakken for at vise sin gode vilje. Hendes mor siger det, fordi hun ikke har noget bedre at tage sig til, efter hun er flyttet hjemmefra. Isabella venter gerne længe, og rotterne kommer ofte frem fra skraldespandene, der smækker hårdt, og det giver et ryg i folk, der går forbi på gaden. Så spænder rotterne hurtigt hen til osten, og nogle gange kigger de over på Isabella, før de spiser, og så hopper de ned i kloakken med plask. Fru Petersen har sagt, at rotter, der føler sig truet, kan spise spædbørn. Men det var også hende, der sagde, at svaner kan brække en menneskearm med et bid. Og det kan ikke være rigtigt. Svanerne er de smukkeste dyr, der findes. Når det kommer til stykket, vil alle jo være svaner. Rotterne er blevet federe og mørkere i pelsen og modigere. I begyndelsen turde beboerne ikke løfte lågene til affaldsvognene, fordi det rumsterede fra dem, og sommetider bevægede de sig. Nu stiller folk affaldet længere væk fra skraldespandene og tættere på borden. Uden at være opmærksomme på det, laver de et spor af affald, der fører lige ind ad den nymalede hoveddør med det nypolerede gyldne håndtag, som godt nok ikke er lavet af ægte guld, men det ligner. På taget af huset overfor ligger viseværden fladt ned og skyder duer, med fødderne solidt plantet i tagranden. Han kan nå at skyde 50 på en dag. Han spiser frokost ind imellem skuddene og nyder udsigten, og den træning, der er for musklerne. Hans kone har bemærket det, selv efter alle de år. Hans hud er blevet brun af skumringszonen, og hans muskler svulmer under tåret. Det er først der på det sidste, at hun er begyndt at smøre madpakke til ham igen. Og han får mange forskellige slags mader. Laksemader på franskbrød med et tyk glas smør og dil, eller æggemader med mayonnaise og karse, men også bløde, hjemmelavede frikadeller, som er pakket ind i pergamentpapir, og der er altid et stort stykke agurk, der bare ligger for sig selv. Hans kone kan gøre det sådan, så agurken altid virker nyskåret og aldrig er tør i enderne. Og det sker, at hun overrasker ham med små sedler, hvor der står, "Ha' nu en god dag." Nogle dage falder duerne til jorden lige efter hinanden, så det sprøjter med fjer til alle sider. De mennesker, der bor i ejendommen eller kommer forbi ofte, er begyndt at dukke sig som refleks, når de hører den mindste lyd. Nogle af ejendommens små drenge kan godt lide at drille viseverden og tage trillebøgerne, som man ellers bruger til at læse duerne op i. Nok kan de være kredsende og svagere at få op om morgenen, men de er ikke sarte over for stanken, og de skiftes til at sidde i trillebøgerne og trække hinanden. Det var de drenge, der jagede kattene og kastede knaldperler og vandballoner ud over altanen den dag fru Petersen gik forbi i sit fineste tøj, fordi hun skulle til sit barnebarns konfirmation. En af drengene grinede så meget, at han tissede en lille smule i bukserne, men det var der ikke andre end hans mor, der bemærkede, da hun stod og skulle sortere vasketøjet efter farver og materialer. Isabella er en af de eneste, der tør være i gården. Hun råber efter kattene og prøver at jage dem ud af borden. Alle er blevet enige om, at katten ikke er til gavn, men snarere provokerer rotterne. Så nu er der ingen, der driller kattene mere, men viseverden skyder dem. Isabella går altid hen i parken på det tidspunkt, fordi det er der, løberen kommer forbi. Han løber 8 km hver dag, den samme rute, samme tempo. Når han får sidestik, fordi han lige er nået forbi søen, sætter han hårdt armen i siden og løber hurtigere, indtil det er væk. Tankerne er klarere,
når han løber. De er ikke så skarpe, som de kan være om natten, når han kun kan mærke sin hjerne og bliver bevidst om alle de små dele, der hænger sammen, så hver tanke skal presse sig forbi knoglestrukturen og ind på den lille plads, der er indrettet til den med mennesker og frynsede gulvtæpper eller hvad der hører til, lige netop der, hvor den tanke passer ind. Han ved godt, hun venter på bænken, men det er svært for ham at vide, om det er fordi, han er forpustet, ophidset eller bange, at han trækker vejret sådan hurtigt ind og ud dybt. Isabella kigger ud over vandet og ned i græsset og op i himlen. Skyerne ligner åkanderne og runde i kanterne, og vandet ligner græsset og grønt og grumset og forskelligt alt efter, hvor hun kigger. Hun hører ham, før hun ser ham, men hun kigger heller ikke i hans retning. Det er det tidspunkt lige før han løber forbi, hvor hun overvejer, hvorfor hun er der. Det er noget, han ikke viser, som hun tror er der. En følelse af, at det prikker i hans krop, og den næsten er følelsesløs, fordi han presser sig selv, og benene begynder og syre, når han stopper et øjeblik. Og det er der, han føler mest, og hun fornemmer den prikken inden i ham og vil helt tæt på, og ikke bare mærke det på overfladen af sin egen hud, men hun vil helt tæt på. Han sænker farten en lille smule, da han løber forbi, og hun skal skynde sig, hvis hun vil have et kys. Han har et forfinet ansigt, men det er ikke feminint. Han har skægstube, der ikke krasser, men bøjer sig væk, når hun kysser ham, og det kan hun ikke lade være med. Hun kysser ham hele tiden på hans høje, markerede kindben og på munden, der er smal og næsten ikke har nogen amorbue. Og hun skal lige til at kysse ham. Kysse næsen, som har skarp knoglestruktur og virker maskulin midt i alle de sarte antydninger af træk. Hun kysser ham ikke på næsen. Men det er fordi, han ikke er en, der får kysset næsen. Kun er barnet en sjælden gang, fordi barnet er ligeglad og ikke fornemmer, at den måde, han holder ansigtet løftet på, gør hans næse, er alt for langt væk. Så det bliver ikke til andet end munden og kinderne, og så må kyssene søge nedad derfra, hvis hun får lov. Og det er slet ikke sikkert. Måske får hun at vide, at det må hun ikke. Hun kysser hans hals, men først må hun fjerne halsterklædet, for selvom det er sommer, er han bange for at blive syg. Tørklædet strammer og krasser, kan hun mærke, men det løsner sig selv og lader sig let bide over med tænderne, der nu ikke er særlig skarpe. Men det er klart for enhver, at det handler om, at det er mørt i stoffet. Hun skal være særlig varsom, for hans hjerte sidder i halsen, og det ved han godt. Og når hun kysser hans adamsæble, kan hun mærke, at han synker, så det giver et ryg. Og hun må hurtigt fortsætte kyssene, så han ikke stopper hende. Skuldrene er trætte og runde og stærke, og hun må forsigtigt fjerne hans nye taske, som han altid løber med over skulderen, selvom det ikke kan være sundt. Den lugter stadig af læder, og hun kysser den et par gange, bare sådan, så det fortsat er en bevægelse, så han ikke pludselig forsvinder og bliver nødt til at løbe videre. Hans blodårer er utydelige, og når han får taget blodprøve, skal de søge længe efter, når han kommer hjem med blå mærker og blod og vand, der er bundet stramt om armen, så han næsten ikke kan mærke den. Hans håndled er smalle, og dem kan hun kysse lidt. Han har tydelige linjer på indersiden af håndledet. Han har aldrig skåret i sig selv dybt. Linjerne er kommet langsomt af. Han har bøjet og strakt håndledet igen og igen. Hans hænder og ro og neglene er hårde og knækker ikke let, men der er riller i overfladen, som hun kan mærke sig frem til med tungen. Hele vejen rundt om fingerens bløde, runde blomme er han måske særlig følsom, for det gør ham genert. Han har ingen ringe på, men det får han. Der går lidt tid nu, men så vil den ring genere ham, fordi han ikke er vant til det. Og særligt når han vasker hænder, får han lyst til at tage den af. Når hele hans ringfinger hviler på tungen, og tungen mærker fordybningerne, hver gang endnu et led begynder, finder den lejende ud af, at neglens underside føles længere og bredere, end den er. Huden er salt og fersk, og når læberne omslutter fingeren helt, kan hun være heldig at blive så optaget, at hun ikke behøver at bekymre sig om, hvad hun ellers kan få lov til. Men på et tidspunkt kommer han i tanke om, at han sveder for meget, han løber videre, og hun er ikke rigtig ked af det, for hun ved, hvordan det er. Og selvom hendes hjerte banker hurtigt, nyder hun solen, der snart forsvinder, og luften, der blæser lige forbi hende. På vej tilbage ser hun, at gårdens drenge har fået fat i trillebøllen, og de kører rundt midt ude på vejen, så bilerne kører ind i hinanden og dytter. Menneskerne stikker hovederne ud af vinduerne og råber efter hende, når hun prøver at klatre over bilerne. Hun skal over til kloakken med mere ost, siger hun. Hun har allerede smuldret osten ned i lommen, og det er så varmt, at den er begyndt at smelte lidt. Hun ligger halvt ind over en grå bil. Den er brændende varm, men hun ignorerer det og kommer næsten over den.
Der er blevet smidt så meget ud i dag, at skraldeposerne fylder det meste af fortovet, og ingen kan komme ind i opgangen. Solen er næsten gået ned, viseverden ligger rød på taget og råber. Selvom hun ikke kan se ham tydeligt, fornemmer hun hans vrede, og så høres skuddene. Det startede med et brag for udstødningen af en bil og en klynge af duer, der lettede, og så begyndte han at skyde igen og igen. Duerne falder hurtigt ned på bildagene, direkte ned i skraldespandene, ned i trillebøren oven på menneskerne. Løberen er i gang med at strække ud, da han hører larmen. Han løber hurtigere, end han før har prøvet. Tankerne bliver urolige. Han fryser på halsen og sveder i hænderne, selvom de hænger frit i luften. Så når han frem. Han vidste ikke, at det var der, hun boede. Der ligger et tyk tæppe af blod og fjer hen over hele gaden. Han kan høre rotterne, der står i en lang række foran skraldeposerne. Og gnasker i plastik og madrester og gamle batterier. En stor klynge rotter prøver at komme op på en bil. De vader hen over hinanden. Og deres små poter glider på den sølvfarvede lak, så det løber ham koldt ned ad ryggen. Halerne pisker mod bilen og bliver viklet mere sammen, hver gang de løber under og over hinanden. Næbene knaser under ham, når han går. Der er duekroppe overalt. Og selvom skuddene for længst er holdt op, falder der indimellem duer ned fra himlen.